Kan jeg snakke med? Så er vi ved at være klar til Friser Heste. Der er lige et par minutter her, inden vi går i gang, men der vil jeg lige fortælle lidt om, hvad I skal se. Men først vil jeg gerne starte med at ønske Ponyklubben tillykke med fødselsdagen. Friser Familie Syd består af 4 heste, 2 stærværker, Hitte van de Krumme og Schirk van de G, en stærhoppe Johanne R.V. og stambogshoppen Sanne B. Hitte på 9 år rides af Line Væske Detlevsen. Schirk på 5 år rides af Maj-Britt Lundrup Jessen. Johanne på 6 år rides af Dorte Tax. Og Sanne B. på 5 år rides af Sara Louise Lund Petersen. Kvadrillen har trænet cirka en gang ugentligt hen over sommeren og giver i dag deres første opvisning. Fremover regner vi med at kunne se Friser-kvadrillen på diverse dyreskuer til åben husarrangementer og øvrige lokale aktiviteter. Friserhesten er en af de ældste varmblodede hesteracer og kendetegnes blandt andet ved deres udtryksfulde fremtræden, høje knæløft, høj ansat svanehals, kraftig mane, hale og kodehår, samt deres kulsorte farve. Nogle hest afbleges dog hen over sommeren, men normalt skal hesten være sort uden aftegn. Den hollandske hest er meget alsidig og bruges i dag både som kørehest, showhest og dressurhest på internationalt niveau. Hesten er fremragende på baggrund af et meget seriøst og velorganiseret avlsprogram, som værner om den frisiske hesterace både i forhold til eksteriør og temperament. Ønsker I mere information om friserhesten?
Så vi skal lige have porten fri for de hjemme. Hvad siger heste til, de kommer til? Vi skal op på en række. Ja, foran eller på midten. Det er bare sådan, så publikum kan se. Er I med, ikke? Ja, det var jo helt vildt flot, det der. Og nu er pigerne lidt spændt på, om de kan nå op til jer, men I skal i hvert fald have tusind tak, fordi vi kom her og viste jer smukke heste fra Friser Syd. Og så er der en lille kål til jer. Og hvis det går helt galt, så tager vi dem med ud igen, og så må I hente dem senere. Der er nogle westernfolk, der står rigtig gerne herinde om lidt, så bliv hængende.